velkommen til den her video. I dag har jeg taget en med, som vi skal rate i pace, pass, shooting, dribbling og jongleringer. Nu skal der jongleringer. Han har 3 forsøg. 2, 3, 4. 4 var den første. Hans anden forsøg. 2 eller 3. Sidste forsøg. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 lavede han på nummer 2. Nej, 3. Okay. Nu er det shooting, og der har han også 3 forsøg. First try. Fint nok. Anden skud. Godt mål. Den vil være god i en kamp. Tredje og sidste skud. Nu laver han pace. Hurtigt og godt. Nu tager vi til pass. Nu skal han lave pass. 3 forsøg igen. Kom bare. Rigtig godt. Få den lige tilbage. Nummer 2. Jeg laver nogle gode afleveringer. Aldrig højere. Det er en god vinger eller en midtbane. Nummer 3. og sidste skud. Eller sidste aflevering. Når vi faldt alle tingene. Næsten. Nu skal han prøve at lave tunnel på mig. Jeg håber, I så med i videoen. Giv det et kæmpe like og husk at subscribe. Og velkommen til den her video. I dag har jeg taget en venner med, fordi vi skal rate hans pass, pace, shooting, jonglering og dribling. Det her det er første forsøg i jongleringer. Ja, han fik kun én. Andet forsøg. Han fik 10 i sit andet. Vi skal til 30 forsøg nu, og det er det sidste. Han skal til shooting nu. Vi skal til hans andet forsøg nu. Vi skal til hans 3. og sidste forsøg. Vi skal til pace. Vi laver pass nu. Han skal passe til mig, så passer jeg tilbage.
Tak fordi I så må. Husk at like og subscribe. Det